allerede hæver sig nu. Men det er også over undervarme. Så husk. Endnu mere. Ikke spring. Stadigvæk fordi der er undervarme på, så tror du? Jeg tror det er undervarmen, der ligesom stiger med varm luft dernede. Men det ser godt nok skidt ud, det der. Hold kæft, den er blød. Ej, den bliver sgu pæn. Eller for meget varm. For meget pus. Jeg skal jo slet ikke hæve sig så meget op. Ja, problemet er, at den bliver for gummilastisk. Så det er for meget varm. Den kan ikke blive for gummilastisk. Jo, det er jo det, du kan se den ved der. Den er blevet strukket for meget. Du kan aldrig nogensinde blive for gummilastisk. I det her tilfælde vil jeg sige jo. Så længe overfladen er i orden, så kan den ikke blive for gummilastisk. Men det er den så heller ikke.